Det her, det er bare en lille film, hvor jeg satte nogle klip sammen med jeg, som jeg har optaget derhenne. Hvis der er nogen, der ikke ved, hvad det er, eller ikke har hørt om det, så er det sådan en festival, der var i Silkeborg, som gik fra fredag til søndag, hvor vi i Outsiders havde sådan en bod med ultralet vægtforandring og lave nogle små ture og sådan noget, som bare lige viser lidt. Men også en personlig hilsen fra både mig, men også fra Kåre og fra August. Det var ligesom os tre, der var i den her båd, hvor mig og Kåre, vi er fra Outsiders, og August, han kommer med hans eget firma, det her Blind Banana Bags, hvor han syr selv, udstyr primært tasker til folk. Og det var super, super fedt. Jeg sætter videoen på her, så kommer der en personlig hilsen senere. Lille sidespring, godt nok. Der er noget, der hedder Danmarks Outdoor Festival, men samtidig var der også noget, der hed Danish Outdoor Festival. To festivaler, outdoor festivaler, sådan næsten identiske med hinanden, så vidt jeg kan høre i hvert fald og forstå, bliver afholdt. Begge to i Silkeborg, samme dato, få kilometer fra hinanden. Det er meget mærkeligt. Så hvis der er nogen, der har været sådan lidt forvirret over det, så er i hvert fald ikke det eneste. Jeg har selv været det. Hvis der egentlig er nogen, der ved, hvorfor man afholder to næsten identiske festivaler så tæt på hinanden, ved siden af hinanden, og ikke slår det sammen. Hvis der er nogen, der kender historien bag, så må jeg meget gerne fortælle den, fordi jeg var egentlig ret nysgerrig på at finde ud af. Jeg fandt aldrig ud af det. Jeg spurgte en del. Der er ikke nogen, der vidste noget. Jeg synes bare, det virker underligt. Alle synes, det virker meget underligt. Så der må være en eller anden sjov historie bag, der går ud fra. Nå, men det var ikke det, det skulle handle om. Hej. Vi er en lille hilsen her fra hverdagen, efter vi kom hjem fra Danmarks Outdoor Festival. Det var meget overvældende for os alle, tror jeg. Både Rasmus og August og jeg, at møde så mange mennesker, som har lyst til at høre om ultraletvægtsvandring og se på udstyr og rygsækker og alt muligt andet. Og vi har hilst på at snakke med hundredvis af mennesker i løbet af weekenden her. Og det var lidt overvældende at se, der stod 50-70 mennesker nærmest nogle gange til de par foredrag, jeg holdt en halvanden time plus, hvor jeg stod og rablede løs om udstyr og teknikker og ultraletvægtsvandring generelt. Så det var fedt at se den enorme interesse, der har været for det, og jeg for det i Facebook-gruppen og andre steder. Og vi er kun glade og også en lille smule benovet over, hvor stor opmærksomhed efterhånden det begynder at få det her med at prøve at komme noget lettere på tur og bruge de her forskellige rygsække, som August laver, eller bivibags, eller telte, som Martin, som vi også fra Outdoorians viste en masse af hans grej frem, eller bondfus, eller hvad det nu er, forskellige ting, vi havde med. Der er meget, meget stor interesse for det, og der har været rigtig, rigtig fed feedback, og vi beklager alle sammen alle de folk, vi har snakket med på nettet eller i gruppen, som vi ikke kunne kende, da I kom og hilste på, men det har været helt fantastisk at møde alle sammen, og ja, nu tager vi lige en lille pause og
samler tanker og alle de der ting der, men der kommer meget mere UL fra vores side, og meget mere inspiration forhåbentlig også. Så fedt, I ville møde op og snakke og lytte på osv. Håber, at mange har fået rigtig meget brugbart med hjem. Og så er det bare afsted på tur og nyde det dejlige friluftsliv. Hej og tak til alle jer, der var forbi UL-båden her i weekenden. Det er jo super fedt, at der er så stor interesse for ultralettvægtsvandring. Og det er jo dejligt for en gang skyld at mødes i den virkelige verden og snakke både UL-udstyr og filosofi. Og lidt i forlængelse der, det er jo for mig endnu federe, at der er så mange, der støtter op omkring dansk produceret udstyr. Og der er også nok, der støtter op omkring det til, at jeg er skarpt i gang med at rykke ind i nogle nye lokaler. Jeg lige har fået klargjort, så jeg mangler egentlig bare at rykke alt udstyret derind, og så kan alle jer, der måske ikke lige kunne komme med til festivalen, komme ud og besøge og se på rygsækker og så videre og prøve af. Så måske vi ses en gang. Ellers hygge jer derude. Ja, så en lille personlig hilsen fra mig. Altså først og fremmest så vil jeg sige tusind tak til alle jer, der mødte op og var en del af hele den her festival, men selvfølgelig også tak til alle de frivillige og dem, der arrangerede det og sådan noget. Men særdeleshed tak til alle jer, der kom til vores bod, som viste interesse og nysgerrighed og lagde en hel masse energi i det. Det gjorde en kæmpe forskel for mig, fordi det var faktisk lidt svært for mig om fredagen lige at komme i gang. Det var det egentlig også om lørdagen. Det var det til dels for fordi at det er længe siden, jeg egentlig har været på vandretur. Hvis der er nogen af jer, der følger mig på min egen YouTube-kanal, så er det længe siden, jeg egentlig har lavet noget på vandretur. Det er fordi, jeg ikke har været ude at vandre i et godt stykke tid. Jeg tror, det er vel måske ved at være 5 måneder siden, jeg var ude at vandre. Jeg har selvfølgelig været at løbe og nogle andre ting, og så har jeg været lidt skadet, og så har jeg haft travlt med arbejde og bla bla bla, alt muligt. Kort og langt er det længe siden. Og så lige pludselig, så skal jeg stå der og vejlede folk i udstyr omkring ultraletvægtsvandring. Og stå og vise mit eget udstyr og sådan noget. Og jeg kunne sgu ikke engang huske, hvad min egen ting hed og sådan noget. Altså jeg skulle lige ind i det. Så jeg blev jo ærligt talt sådan lidt usikker og sådan lidt tilbageholdende måske. Jeg skulle lige ind i det igen. Jeg kom godt efter det og sluttede stærkt af, synes jeg selv. Og ja, min point er bare, at jeg var lidt umotiveret. I virkeligheden, da jeg startede, men da jeg så mødte alle jer, der var også ret mange fra ultraletvægtsgruppen, jeg synes, jeg kunne genkende en del faktisk. Flere af jer skrev med også, som jeg fik snakket med. Men hele den her energi og nysgerrighed og den her positive energi, I kom med, har virkelig motiveret mig. Altså da jeg kørte derfra i går, og vi var færdige og på vej hjem, så havde jeg bare en mega lyst til at vandre igen og komme ud i naturen og blive... Ja, jeg er virkelig motiveret for at komme ud igen. Og det kan også se, det er også derfor, jeg er ude i skoven nu. Det er ikke kun lige for at filme, det er også bare for at nyde naturen. Og den havde jeg måske mistet lidt i en travl hverdag her de sidste måneder. Men den er virkelig kommet tilbage, og det er takket være jer. Så det vil jeg bare sige tusind tak for det, og det er fedt at inspirere, det er fedt at give jer nogle ting, men I skal ikke tro, at det kun er os, der har hjulpet jer. Jeg føler, at I med jeres energi og jeres deltagelse og engagement i det her, og især i ultralettevægtsvandring i vores båd her, det har helt klart givet mig motivationen tilbage og energien tilbage. Så tak for det, og det var super fedt at møde jer alle sammen, og jeg fik desværre ikke snakket med alle sammen, men sådan er det jo. Så jeg håber, at vi måske ses en anden dag, det kan være det næste år til festival, eller måske vi laver noget UL-træf snart, eller et eller andet. Men det er i hvert fald super fedt, så
Ja, det, jeg tror, det var det, jeg havde at sige. Så tusind tak for det, og jeg håber også, I havde en god festival til jer, der mødte op. Og ja, ellers må I bare have det godt. Så vi ses!